Det bedste ved at læse fysik er, at vi er med til at udforske grænserne for, hvad der er muligt inden for teori og praksis i fysikkens verden. I vores gruppe arbejder vi med grafen. Grafen er et nyligt opdaget materiale. Det kan for eksempel anvendes i produktionen af mere bæredygtige fly, solpaneler og meget mere. På den måde skaber fysikken udvikling og mulighed både for vores samfund, men også for mig. Jeg hedder Mathilde, og sammen med min gruppe læser jeg fysik på Aalborg Universitet.